Regeringen har sat Danmark på sporet. Ja, luft ned i helvedes gab. Vi kunne gøre det endnu bedre med brugerbetaling, skattelettelser og kontrol. Det vi vil have 4 år mere, 4 år mere. Nej, nej, nej. Så ender det galt, så bruger det galt. Vi vil af med Anders Fogh og Pia Kjærsgaard. Vi vil af med Anders Fogh og Pia Kjærsgaard. Vi vil af med de slemme mænd, som snyder og løber. Skattelettelser er en ødslen med samfundets penge. Det er penge, som vi sammen kunne bruge meget bedre på miljø, både i vores hverdag og omkring os. Har vi virkelig brug for den anden bil? Det tredje TV, den 4. rejse? Var det ikke bedre med lidt flere penge til uddannelse, til ældrepleje? Ja, lidt mere værdighed. Er det det, vi vil have? 4 år mere, 4 år mere. Tænk på det, når du står i boksen og sætter krydset. Vi vil af med Anders Fogh og Pia Kjærsgaard. Vi vil